Her er et eksempel på et jordvarmeanlæg leveret og installeret af Fyns Varmepumpecenter. Vi er i landsbyen Køng på Fyn, hvor Christine Ernst og Martin Mulvad har købt deres drømmehus. En typisk dansk murmestervilla fra 1921, hvor opvarmningen sker med et oliefyr af ældre dato. Fyret kan opvarme huset, men med vore dages høje oliepriser er det en meget dyr løsning. I stedet får huset et jordvarmeanlæg af flere grunde. Økonomien er god. I forhold til oliefyret kan der spares op til 50% på varmeregningen. Desuden er jordvarmeanlægget vedligeholdelsesfrit, og det kræver ingen påfyldning af brændsel. Hensynet til miljøet spiller naturligvis også en rolle. At man med et jordvarmeanlæg skærer halvdelen af CO2-forureningen, giver en god samvittighed. Efter ansøgning og registrering hos kommunen bliver Christine og Martins jordvarmeanlæg bestilt, og Fyns Varmepumpecenter installerer det nye varmesystem i løbet af 3 dage. Ved indgangen til husets kælder, hvor varmepumpen i dette tilfælde bliver placeret, fjernes jord med en gravemaskine for at kunne føre slanger ud i haven. Samtidig sikres det, at kloakrør, drænrør og lignende omkring huset ikke bliver forstyrret. Men selve haven bliver ikke gravet op. I stedet benyttes en maskine, som er konstrueret til at kunne pløje en smal rende i jorden. Maskinen er forsynet med et skær, som kan modstå rødder og sten ned til de 90 cm dybde, som slangerne lægges ned i. Mens maskinen langsomt kører frem med det smalle plovskær, fører slangen automatisk ned i jorden. På denne måde undgår man at grave haven op. Maskinen efterlader kun spor efter larvefødderne, og de spor bliver efterfølgende jævnet ud igen, når arbejdet er færdiggjort. Jo længere slangen er, jo større kapacitet har jordvarmeanlægget. I dette tilfælde bliver der lagt 2 strenge på hver 375 meter ud i haven, men mindre, helt ned til det halve, kan ofte være tilstrækkeligt. Fyns Varmepumpecenter kan i hvert enkelt tilfælde beregne, hvor langt slangesystemet skal være for at give et optimalt fungerende jordvarmeanlæg. I husets kælder, hvor der før stod et oliefyr, installeres nu en IVT Premium Line X15 varmepumpe. Varmepumpen har en ydelse, som er stor nok til at opvarme villaens 180 kvadratmeter, og den vil også kunne anvendes, hvis Christine og Martin senere vil udvide boligarealet. Slangerne i jorden er fyldt med vand, som er frostsikret, og væsken løber i et lukket kredsløb. Vandets temperatur hæves nogle få grader på sin vej rundt i haven, og det er forskellen i temperatur, som varmepumpen er i stand til at udnytte. Blandt andet ved hjælp af den samme kompressorteknik, som findes i et køleskab, omdannes varmen fra jorden til varme inde i huset. Varmen fra egen jord er gratis, og jordvarmeanlægget bruger kun begrænsede ressourcer på at udnytte den. Med hjælp fra Fyns Varmepumpecenter er Christine og Martins hus nu forsynet med et moderne og effektivt varmesystem. Familien kan glæde sig over en halvering af udgiften til opvarmning og kan glemme alt om påfyldning af olie eller anden brændsel. Desuden har familien fremover halveret udledningen af CO2. Jordvarme er ren naturvarme til gavn for både familien og miljøet.